blot et stenkast fra Skejle Kirke. Uden at der i øvrigt kan lægges noget symbolsk i det, byggede pastor Christiansen efter sigende dette lille hus til sin svigermor. Huset har siden blandt andet fungeret som jordmorbolig, og er i en periode også blevet brugt af kommunen som fattighus. I dag er huset indrettet som egnsmuseum. Her er der skiftende udstillinger, som relaterer til området. Her er også indrettet en mindestue over 7 allierede flyvere, som styrtede ned ved Sønder Grene i august 1944. De 7 flyvere ligger begravet på Skejle Kirkegård. Propellen, som symboliserer det nedstyrtede fly, har Skejles beboere givet en ny betydning. Den er blevet symbolet på den lokale drivkraft, som kendetegner det lille landsbysamfund.